Hej, jeg hedder Frederik og studerer til datamatiker på CBH Business. Jeg havde slet ikke tænkt over at læse til datamatiker eller tage en erhvervsakademiuddannelse i det hele taget. Jeg blev fanget i ideen om, at jeg på 2,5 år kan få en uddannelse, jeg kan bruge til noget. Da jeg startede, kendte jeg intet til programmering. Jeg kan godt lide, at man lærer ved selv at kode og udvikle IT-løsninger. Vi arbejder i grupper, individuelt og har holdundervisning. I holdundervisning er der ikke den distance, der er ved forelæsninger. Og for mig giver det en god kontakt til underviseren, og jeg bliver mere opmærksom. Jeg går i en international klasse, og en af mine nære venner er fra Letland. Det havde jeg ikke regnet med. Vi arbejder også på tværs af uddannelserne. Vi har blandt andet arbejdet sammen med multimediedesignerne om spiludvikling og har løst opgaver for virksomheder sammen med markedsføringsøkonomerne. Det er også rigtig fedt, at praktikophold er en del af uddannelsen. I min praktik lærte jeg masser af programmer at kende og var med til at optimere virksomhedens softwarearkitektur. Når jeg er færdig som datamatiker, så starter jeg på overbygningen. Professionsbachelor i softwareudvikling, også her på CBH Business. Det jeg drømmer om, er at sidde som udvikler og arbejde på et fedt produkt. For eksempel MobilePay. Det kunne også være som selvstændig. Det handler i virkeligheden om at lave noget, som folk kan lide og som de bliver glade for. Gå ind på cbhbusiness.dk, hvis du vil være datamatiker.